Velkommen til Vatika TV. Vi har i dag besøg af Morten Larsen, som vil fortælle os lidt om historien om Just Eat. Velkommen til. Tak for det. Tak for det. Jamen altså, jeg har en fortid i debat.dk, Den Blå Avis, hvor jeg var fra 1996 til 2005. Og i 2002, tre stykker cirka, der kommer Jesper Buch, som var stifter af Just Eat. Der kommer han på besøg med et nyt, spændende koncept. En pizzaportal, som de færreste de troede på rundt omkring. Og han havde brug for noget hjælp til markedsføringen af det her koncept. Så vi satte os ned omkring bordet. Dengang var Blå Avis jo også unge, dynamiske og stadigvæk lidt iværksætteragtige. Vi satte os ned omkring bordet, og vi fandt en løsning på det, hvor vi byttede lidt ydelser. Og det var egentlig min indgang til Just Eat. Der lærte Jesper igen. Og vi samarbejdede et par år, og da han så sælger dele af forretningen første gang i 2005, der blev jeg ansat som direktør for Just Eat Danmark. Og 2005, det var sådan det første år for Just Eat. Det var gennembrudsåret, vil jeg sige, fordi der skete flere ting. Selskabet beviste ligesom sin gang. De var profitable. Det var et break-even år. Der var nogle stifter, der blev nogle medstifter, der blev købt ud af selskabet, og der kom en ny investor ind fra UK, som smed nogle millioner i selskabet for at man kunne ekspandere til UK. Og det var i den forbindelse, jeg blev ansat. Så mit ansvar det blev drift af det danske selskab og så selvfølgelig have et øje på Norden, men det var Danmark første omgang. Da jeg startede i Just Eat, der var det bare tydeligt præg af en rigtig iværksættervirksomhed. Altså, de sad nede på en stor gård nede i Vejle, hvor Carsten Mikkelsen, som var investor i Just Eat på det tidspunkt, han havde hele Crazy Daisy setupet kørende, som han også havde stiftet. Og jamen dernede, der var der et lille køkken, og så var der et lille rum, hvor Just Eat hørte til. Og der var 8 mennesker, alt i alt. Det var Just Eat dengang. Alle lavede alt. Så udviklerne, de svarede telefoner, de snakkede med restauranter, de snakkede med brugere, og de kodede lidt en gang imellem. Og grafikeren, han var også ude at køre som sælger. Og, så det var sådan, alle lavede alt. Så min første opgave, vil jeg sige, nu kom jeg jo fra Den Blå Avis, som var noget større virksomhed og noget mere struktureret. Så min første opgave, det blev ligesom at sætte noget struktur på den virksomhed. Få det opdelt i afdelinger og sige, at vi har en salgsafdeling, og vi skal også have et budget. Og så er der noget marketing, og der er noget administration og support. Så det var min rolle nummer et. Og ellers så satte vi i gang i en aggressiv tilgang til markedet. Vi skulle simpelthen ud og have signet endnu flere restauranter op. Og det gik rigtig, rigtig godt. Så allerede i 2006, jamen, så sprang vi fra en break-even til et overskud på 6 millioner i løbet af det første år. Så det var jo ret fedt. Jeg tænkte, det var sgu da meget sjov virksomhed at komme ind i den her. Der er altså nogle muligheder i markedet. I 2007, det var sådan det første tidspunkt, hvor vi begyndte at blive anerkendt, vil jeg sige, af markedet derude, både inden for e-commerce og sådan generelt. Restauranterne fandt ud af, at det her det betyder altså noget for vores forretning. Vi begyndte at fylde mere og mere ved den enkelte restaurant, og branchen begyndte at lægge mærke til os. Så vi vandt e-handelsprisen første gang der i 2007. Det var for os en vild milepæl, altså, fordi det var sgu for sejt at komme med det her lille koncept, som meget, meget få troede på 5 år tidligere, og så til, at nu stod vi altså som vinder af en e-handelspris. Det var også det første år, hvor vi tog beslutningen om at gå på tv. Nu skal vi ud og markedsføre Just Eat for alvor. Indtil da, det man jo skal huske, selvom vi er tilbage i 2001 til 2005, hvor Just Eat havde kørt i 4 år der, jamen Google var jo ingenting på det tidspunkt. Så Google AdWords, det var ikke bare der, du smed din marketingkroner. Altså jeg kan huske, da jeg startede i Just Eat, der var det, men der var en konto. Der var AdWords, men vi snakkede et spend på måske 5.000 kroner om måneden. Det var ingenting. Så dengang, der handlede det meget mere om netværket inden for branchen.
Messenger var stort dengang. Jeg husker, at Jesper Buch, han havde en Messenger-klient med, jeg tror, han havde 500-800 connections med alle mulige undergrundsfolk, han sad og byttede banner med, og så videre, så videre. Så det arbejde gik jeg ind og overtog, og egentlig fortsatte den dialog, mens vi stadigvæk var små. Så det var bytte købmand. Du får plads i mit nyhedsbrev, hvis jeg får plads i dit, og så videre, så videre. Men tilbage til tv-kampagnen. Så vi beslutter i... Det var også i 2007, at nu skal vi på tv. Nu skal den have noget gas. Det her koncept, det holder. Vi laver over 6 millioner i overskud, og i 7 var vi på vej til at lave mere. Ikke? Så vi køber et sponsorat af Superligaen på TV3. Vi var vildt nervøse, fordi det var sgu... Selvom set i bakspejlet ved du ingenting, men jeg tror, vi investerede en 350-400.000 plus en produktion. Så det var mange penge i forhold til, hvad vi havde gjort tidligere. Og det var helt vildt. Altså, vi oplevede bare en voldsom vækst, straks vi gjorde det der. Jeg kan ikke engang præcis huske tallene, men jeg mener, det var 25-30% i vækst sådan overnight, altså fra vi kom på tv første gang. Ikke? Så det var ret vildt. Og det betød selvfølgelig, at tv det var bare en fast del af markedsføringen derefter. Og så kom der jo en periode, hvor jamen, vi vækstede fra igen i 5 en break-even op til 2008-9 stykker, hvor vi var oppe at lave en, jeg mener, vi lavede omkring 12 millioner der i overskud. Så det ville ingen ende tage. UK var kommet i gang, og der var også, man var ved at få fat, men man indså også, at UK det var et markant større marked, og det kostede rigtig, rigtig mange penge. Det var ikke ligesom den lille danske andedam. Så Just Eat gik ud og hentede noget venturekapital. Det skete i 2009. Og så klart, så begyndte virksomheden jo at vokse markant. Så udover de der danske tiltag, vi gjorde, hvor forretningen var gået fra 8 medarbejdere til 2009, var vi vel oppe på omkring en 40 mand, alt i alt. Jamen, så blev der rejst et større millionbeløb i UK, eller i holding, Just Eat Holding, til at virkelig få spark i gang i ekspansionen med Just Eat i UK. Så det var en virkelig, virkelig en interessant rejse, det var det. Jamen, altså, de største succeser i den der rejse, som jeg vil sige, jeg var med i 6 år, fra 2005 til 2011, ikke? Og bare det at kunne tage en forretning fra et break-even point, lille overskud, og så til at lave over 25 millioner i overskud. Altså, alene den der følelse med, at alt, hvad du rører ved i den periode, det bliver sådan lidt til guld. Det var sådan en fornemmelse, vi havde ikke. Alt kunne lade sig gøre. Vi havde virkelig et stærkt produkt, så vi var ikke ude at sælge noget til en restaurant, som ikke gav dem en super god return of investment. Altså, det var virkelig en god forretning for dem at signe op og komme med. Så, og alt, hvad der kom af konkurrenter i perioden, jamen altså, der var aldrig nogen af dem, der var en trussel. Der er ikke nogen af dem, der kom i nærheden af det, vi kunne præstere. Så hvis du skulle huske tilbage, sådan, var der nogle udfordringer, du mindes, eller var det egentlig... I var jo de første. Vi var jo de første, og det var jo fordelen. Altså, vi lavede jo ikke, fordi vi ikke lavede fejl. Vi lavede masser af fejl. Masser af fejl. Alle mulige dumme ting, vi brugte penge på. Og markedsføring, hvor vi tænkte, jamen, den her form for markedsføring, den skal vi købe. Det var måske outdoor-reklamer, og det var annoncer i diverse aviser, og alt muligt andet, som vi testede af. Og det gav ikke en skid. Det var ikke noget, jeg ville gøre i dag, men sådan er det. Man skal lave man skal prøve en masse ting, få nogle erfaringer, og så finder man ud af, hvad der virker og hvad der ikke virker. Så vi fik lynhurtigt spidset til, at PR, det var vi super gode til. Hele AdWords-delen, jamen, den fandt vi også. Paid per click, hele den kategori, jamen, det fandt vi også hurtigt ud af, hvordan det skulle køres. Vi begyndte sågar at ansætte folk til det, og det var et stort skridt, fordi det gjorde vi jo ikke de første mange år. Der var det meget få hænder. Folk lavede bare mange forskellige ting, selvom vi begyndte at blive afdelingsopdelt. Så de største udfordringer, vil jeg sige, det var nok at finde de rigtige folk, efterhånden som vi ekspanderede. Og så havde vi et andet område, der var en udfordring. Det var, at vi startede og det var faktisk også i 2006-7 stykker, vi startede et delivery koncept, hvor vi sagde, jamen okay, Just Eat, det er fastfood og ikke andet.
det vil vi gerne have ændret på. Hvordan får du så de restauranter med, hvis de ikke selv kan bringe ud? Det fandt vi løsning på ved, at vi begyndte at købe små Opel Corsa-biler ind. Og så hentede vi selv maden ud ved de restauranter og bragte den ud til end-useren. Der skete bare det i løbet af 4 år. Så var der 80 medarbejdere i form af chauffører og koordinatorer og kundeservice osv. Det blev aldrig en rigtig god forretning. Den kørte rundt, og det gjorde, at der kom andre typer mad på sejlet, men det var ikke sådan den. Det var ikke der, vi tjente vores penge i hvert fald. Og så var det et sjovt projekt, men det var også et stort arbejde med så mange medarbejdere. Når vi snakker unge mennesker, 18 til 20-21 år, ikke? Rimelig stor medarbejderudskiftning og så videre. Men det var meget sjovt at prøve af. Så. Men de rigtige medarbejdere, det var ligesom en pointe for. Jamen, det var det. Det var det også fordi, hvis du kigger tilbage dengang, så var der altså bare ikke ret mange, der havde erfaring inden for online-mediet. De fandtes ikke, inklusive mig selv. Så jeg havde noget erfaring fra Den Blå Avis, hvor jeg som elev tilbage i 1996 fik at vide, at det der internet, Morten, det kan du da kaste over. Fordi de troede i bund og grund jo heller ikke på det. Men det viste sig så bare, at det blev efterfølgeren til så mange ting. Ikke? Så der var ikke ret mange derude, der kunne noget. Det var der ikke. Men det var måske så også det fede af det, ikke? At vi gik efter de rigtige typer. Altså, at det er en type, man kan holde ud og arbejde sammen med, og er det en, der virkelig vil det her med Just Eat. Og dem fandt vi, så vi havde en fed, fed tid. Det var den der sjove forretning, hvor folk var topmotiverede for at være med. Og de gav den en skalle. Ikke? Alle følte, det var deres forretning. Jeg følte mig også som ejer af Just Eat, uden at være det. Jeg havde en spændende upside og en lokal upside i form af en overskudsdeling. Ikke? Men jeg ejede jo ikke forretningen. Det var der jo andre, der gjorde. Så skete der det i 2011. Der fik jeg et godt tilbud om at træde ud. Og det sagde jeg til. Jeg solgte min lille andel, eller min lille option, og cashede ud på den måde. Og samtidig gik jeg så med videre over i Minto, som Jesper Buch og Carsten Mikkelsen havde købt sig ind i. Så det var egentlig måden, jeg kom ud. Og det passede mig glimrende, fordi på det tidspunkt var Just Eat blevet en virksomhed med, jeg tror, der var 600 medarbejdere på det tidspunkt, og det var bare ikke det samme, som det var. Ikke for sådan en som mig, der synes, opstart og iværksætteri er sjovt. Så det passede mig godt. Og så gik jeg egentlig jeg havde selvfølgelig en konkurrenceklausul. Det er klart. Den var ikke så lang tid, den var 6 måneder. Men jeg gik sådan i løbet af det kommende år. Jeg stoppede i juni 2011. Så gik jeg egentlig et års tid og sådan tænkte over, at det kunne da godt være, at man skulle konkurrere mod Just Eat, for der er der nogle muligheder der. Men gjorde så ikke mere ved det. Men så efter et år og et par måneder, så begyndte jeg sådan seriøst at kigge ind i det og begyndte at ringe rundt til nogle af de gamle folk, som var med i ledelsen i Just Eat. Og så samlede vi et lille team, og jeg stiftede en ny madportal, takeaway-portal, som hedder Hungry.dk. Den stiftede jeg i slut 12, og vi gik online med det koncept 1. marts 2013. Og det har været sjovt. Der har vi været i gang i 2 år nu, og har virkelig fået fat. Altså, det må man sige. Vi har 850 restauranter online, og jeg vil tillade mig at sige, at vi er den eneste seriøse konkurrent til Just Eat på det danske marked. Så det var en rigtig, rigtig, rigtig spændende udfordring. Og der er vel noget, du kunne springe over så, fordi du har nogle erfaringer rigere fra. Jamen lige præcis. Både det, og plus at Mathias og Rune, som er henholdsvis direktør i Hungry og salgsdirektør, jamen altså, de var med, så vi havde rigtig meget viden omkring forretningen. Altså, de havde begge to været 10 år i Just Eat på det tidspunkt, og jeg havde været der 6 år. Så vi kom altså med rigtig mange års god erfaring om, hvordan opbygger man sådan en forretning her inden for den her branche. Så
Så det gjorde vi, og vi er godt på vej til at lave en rigtig god succes. Ja, det var så det næste spørgsmål. Hvordan ser I på fremtiden? Jamen altså, allerede efter knap 2 års drift i Hongkong, der blev vi overskudsgivende. Og det var ligesom vores milepæl nummer et. Så jamen, en ting er at gå i konkurrence mod sådan en meget, meget stor, dominerende spiller, som Just Eat jo er, helt klart. Så du skal et, opbygge restaurantbasen, og to, så skal du sørge for, at dine restauranter de får nogle ordre, for ellers gider det ikke være med. Og de to ting har vi, dem har vi opnået, og samtidig har vi opnået, at vi rent faktisk kan tjene penge på at drive forretningen. Så fremtiden, jamen, hvad byder den på? Den byder selvfølgelig på, at vi skal være meget, meget større. Meget, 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 meget større. Og så kan der ikke udelukkes, at vi en dag får blod på tanden, og så siger, jamen, skulle man prøve at gå til udlandet også? Det vil jeg ikke afvise. Nej, navnet giver jo også mulighed for det, kan man sige. Ja, hvis man kan få det rundt i verden. Det er lige det. Ja. Det er jo det. Men det må også være lidt specielt sådan at se sit gamle barn, hvad jeg vil sige, som den, man faktisk nu lige pludselig slås med. Ja. Og det må vel give nogle sjove, lidt skæve oplevelser en gang imellem. Jo, men det gør det. Altså, jeg har jo nu Just Eat er jo noget helt, helt andet, end det var i de early days, hvor vi var med. Forskellen er jo, at der er kommet rigtig, rigtig, rigtig mange mennesker ind, som man slet ikke kender for det første. Så det er blevet en corporate virksomhed, og det er fint. Det er jo en del af rejsen, når man bliver så stor. Og nu har de mange andre fokusområder. Danmark er ikke længere deres største marked, det er helt klart UK. Så jeg ser det egentlig sundt. Altså, jeg er blevet spurgt af mange medier om jeg ikke synes, det var forkert, eller det var en... Hvordan ved jeg? Men jamen, det er jo sund konkurrence, ikke? Det er godt for Just Eat. De var sgu falde lidt i søvn. Og nu har jeg lige været inde og sparke dem lidt i røven, og så er de vågnet op. Og tænker, vi er ikke helt alene her, så nu skal der kæmpes. Så det er meget sjovt. Det synes jeg er fint. Ja. Vi ved jo, at det at udvikle apps og websites osv., det er jo noget, der tager tid. Hvordan kunne I være så hurtigt i gang med Hungry? Altså, det er relativt kort tid efter, at I... Ja, jamen altså, det er faktisk en lidt sjov historie. Det jeg gjorde, det var, da jeg fik ideen til at lave den her konkurrent til Just Eat, der ringede jeg ned til direktøren for Delivery Hero nede i Tyskland. Delivery Hero er Just Eats absolut største konkurrent på det europæiske marked. De, bare lige for at give en idé om størrelsen, de rejste 3,45 milliarder danske kroner i venturekapital bare sidste år. Og de er pt. Ude og har lignende portaler, altså takeaway-portaler, i 22 lande, som de selv har startet og opkøbt. En kombination af de to ting. Men der ringede jeg ned til Niklas, deres direktør, som jeg kendte lidt fra tidligere. Og så spurgte jeg ham, om han kunne tænke sig at være med i sådan et eventyr med at drille Just Eat lidt i Danmark. Og det kunne han sjovt nok godt. Så dealen den blev egentlig, at vi fik en kopi af kildekoden, af Delivery Heroes system. Det vil sige backend, frontend, apps, bokse og det hele. Og det kunne vi ellers få til Danmark og arbejde videre på. Så det var sådan en shortcut til at komme rigtig, rigtig hurtigt i luften. Og han fik så en lille stake af forretningen. Så det var fedt. Så det tog os jo fra jeg ansatte folk, til vi gik live, der gik der 60 dage. Det var det. Sådan lige her til slut, hvis du sådan skulle samle sammen nogle råd, du vil give videre til andre iværksættere. Nu har du jo været igennem 1-2, og du sidder også med et par andre. Ja. Er der nogle specielle ting, du lige vil trække ud og sige, det her, det skal man sgu være opmærksom på? Nej, jeg vil jo sige, at man skal for det første ikke være bange for at kaste sig ud i noget. Altså det er jo, man skal sørge for, at det man laver, det er det, man gider at lave. Det er fandme vigtigt. Altså, så har man lyst til at lave en opstart, jamen så klart, så skal man gøre det. To, så skal man bare sørge for at samle et team af nogle mennesker, man synes, det er fedt at være sammen med. Fordi konceptet, selvfølgelig skal det være godt, men jeg tror ikke på, at det er det vigtigste. Det er den attitude og det team spirit, der ligger bagved. Så hvis du har energien og ressourcerne til at få noget ført ud i livet, ikke, så kan du altid købe dig til nogle af de ting, du ikke selv ved.
Så man skal lade være med at gå og spille verdensmester, tro man kan alt selv. For eksempel Rune, som er med i Hungry, han har fået en del af forretningen. Der er klart nogle områder inden for marketing, hvor han er dobbelt så skarp, som jeg er. Så det, han skal chefe, det han bidrager med. Hvor Mathias, han er super stærk på salg. Uden tvivl Danmarks stærkeste. Ikke? Så det vil jeg sige, ud og find de profiler, der kan supplere dig selv. Og så hold dig til det, du er rigtig, rigtig god til. Og så gør mere af det. Og så sikre motivationen i dit lille opstartsteam. Sørg for, at det bliver ved med at være sjovt.